Starter nu. Jeg vil nu præsentere Marie Edinger Plum, som på OK Koral netop er aktuel med udstillingen Queen of Spades. Hendes anden soloudstilling her hjemme i Danmark og hidtil den største. Marie, kan du fortælle lidt om udstillingen? Hej. Ja, mit ønske med den her udstilling var at skrabe helt ned til 3 værker med 3 materialer og 3 værdier. Og så vil jeg lave dem meget gennemført og detaljeret, så de nærmest vil fylde mere end de totalinstallationer, jeg tidligere har vist. Generelt i mit arbejde, der undersøger jeg ekstreme fænomener i mainstream og subkulturen, hvor at jeg, eller sådan igennem den måde, at man udtrykker sig med inventar, beklædning og accessories og dans og logoer. Denne her udstilling er en undersøgelse og en skildring af forfængelighed og det overfladiske, det skrøbelige og det fuldkommen fejlfri, det vil sige perfektionisme. Jeg har gennem en scenografisk, kan man sige, behandling af disse symboler og materialer, jeg har valgt, stillet spørgsmålstegn ved iscenesættelsen gennem subjekt og objekt i relation til det offentlige og det private sfære. Hvad med materialerne? Er det måske menneskehår? Materialerne, der har jeg konsekvent gennemgående brugt materialer, som oprindeligt pålægges kroppen for at forskønne den. Derved er udstillingen også bliver den meget kropslig. Jeg ønskede ligesom at fokusere på stræben efter skønhed, og jeg har så forsøgt igennem de her 3 materialer, nejlak, sæbe med duft og hår extensions, at skabe perfekt skønhed ved lag på lag at danne de 3 værker. Da jeg så arbejdede med de her 3 valgte materialer og for at skabe værkerne, så var det ligesom sådan, at de havde deres eget liv, og nejlakken og sæben dryppede, og det der ligesom kom frem, den her uncanny fornemmelse, den ligesom har været en stor værdi, som jeg værdsætter meget. Okay, ja. Okay, tak. Kan du fortælle mig om titlen på din udstilling? Titlen Queen of Spades Spardame kommer fra, da jeg googlede et scepter, som også indgår i min udstilling. Spardame betragtes normalt som et uheldigt kort, som står for negativitet, problemer, udfordringer, svigt, sygdom og tab. Men også i hvert fald 2 gode ting, som intelligens og stærk intuition. Spar står for adlen, og så synes jeg bare, at det passede rigtig, rigtig godt, den her dobbelthed og den her kontrast, som Spardame havde i sig. Hendes værdier og hendes svagheder overordnet, så passede det med mine tematikker i min udstilling. Så kom jeg også lidt til at tænke på det franske ordsprog, held i spil, uheld i kærlighed. Det fik mig lidt til at tænke på, at sådan, hvis man har dårlige kort på hånden, kan man sige, så må man måske søge lykken i det materielle. Ja. Hvad så med de 3 værker? Kan du fortælle lidt om dem? Ja. Nu vil jeg fortælle i den rækkefølge, jeg lavede værkerne i. De 3 værker, de udgør inventar, accessories og en udtalelse. Noget gammeldags, noget fiktivt og noget nutidigt. Det første værk, Perfection, er et vægværk af nejlak, malet, tegnet direkte på væggen, lag for lag med nejlak. Her tænker jeg på noget på tapet, noget, hvor jeg sådan har skabt en panel, formen af en panel med former inde i
Hver streg er sådan som et gardin. Og så kan det også virke som et portræt. Det er inventardelen, det gammeldags, historien. Og lige da det her værk blev til, der blev jeg utrolig glad, positivt overrasket over, at jeg havde valgt den rå, hvidmalede mur. Fordi at værket ligesom blev transparent, og det kom sådan et ekstra lag, og det blev skrøbeligt og sårbart. Det var rigtig fint. Det andet værk, Vanity, er Scepter, som er støbt i sæbe med duft af liljekonval. Scepteren, den synes jeg bare har enormt mange værdier i forhold til min værkpraksis. Det er et overflødigt accessory, som bliver brugt til at holde i hånden, og som ligesom sådan man nærmest kun bruger for at vise, at man har magt, men den har ikke rigtig nogen funktion. Og så er der det tredje værk, Perception, som er hår extensions, der er flettet igen og igen, og med lange løse hår, og bag det ene lag, der står der med stort OMG. OMG, det står jo for Oh my god, men der er ikke så meget bag det. Lige nu er det et hverdagsudtryk, der både er kendt som en udtalelse og fra sms og internetkommunikation. Til åbningen var der et ekstra værk, Expectation, en performance med 2 piger, som serverede skinny bitches. De var i fuld kostyme, og den ene mixede drinksene meget langsomt og detaljeret til dem, som bestilte, og den anden gik med 1 drink ad gangen forbi faniseringsgæsterne, og så hen til 1 heldig gæst, der ville få den her delikate skinny bitch. Mange tak, det har været en stor øjenåbner i mange lag. Jeg glæder mig til at se de næste udstilling. Tak, det var så lidt.